Hal nummer 2. Køjfisk, udendørsfisk. Det var der jeg kom ind fra. Det var den anden hal. Den er lige så stor. Masser af ødsyre. Hvad mangler vi? De har det hele. Lige for at vise dig. Der er lige en masse akvarier. Plejer at have nogle sindssygt store nogen hernede, men de er nok blevet smidt væk. Den er fed, den her. Ja. Skal lige gå baglæns, så du kan se den. Gør bare sådan. Den er fed. Den der 450 liter. Sindssygt.